Jo. Velkommen til AMC Cribs. Nu kan I få en lille rundvisning i Safari, som vi også har valgt at kalde vores hjem i det næste stykke tid. Er I klar? Hej igen, gutter og gutinder. Første stop, det er soveværelset med den fremragende udsigt, alt efter hvor vi parkerer selvfølgelig. Men det er i hvert fald en flot udsigt lige her. Bjergrigt. Lidt svært at se ud af forruden, men sådan er det. Så på hver vores side af sengen har vi vores lille natskuffe med diverse ting, hvor vi som regel har en bog, en lomme eller en vandlampe, endnu en bog og så lidt deodorant og så lidt forskelligt. Det er som regel hvad der ligger i her. Og en guitar. Vi plejer til lige at spille en lille smule, eller tænker på at vi skal gøre det, så vi kan blive gode til at spille det, men vi er ikke så gode til det faktisk. Det skal vi blive bedre til. Det er det der er herinde. Det er der The Magic Happens, eller vil ske, hvis det var muligt. Men der er ikke så meget af det. Jamen hej igen. Det er godt I også gad at se det her. Nu har I så vores dagligstue, hvor vi har vores gode sofa stående. Det er som regel her, hvor vi chiller, sidder og læser klatreblade, eller hvad man nu ellers vil, ser film på computeren, som er til reparation, så den kan ikke lige til rådighed lige nu. Men det er sådan her, hvor at, hvis det er regnvejr, så sidder vi herinde. Igen, super udsigt, hvis vi er parkeret til det. Det er vi også ser, det er det samme sted nemlig, så det er også super. Det er sådan set det, der sker herinde. Der sker ikke så meget lige nu, udover et klatreblad. Ja. Yeah. Nu ved jeg godt, hvad I tænker. I tænker, hvor er jeres klatreudstyr? Fordi det er en klatremobil, og vi har ikke set noget klatreudstyr endnu. Men bare vent, det skal I nok se, hvor er. I er sikkert overspændte på det, for det er jeg nemlig. Jeg var en ene tingene. Det er en fantastisk 3-i-1 værktøj det her. En sofa, en seng, en crashpad til klatring. Det er jo fantastisk. Nu løfter vi låget. Black Diamond tasken med diverse ting og vores ræb, hvis I kan se det. Smukt. Der gemmer sig jo endnu en crashpad dernede. En skidegod Asana ting, man kan stoppe tingene ned i. Det er skønt. Seler, diverse, kald. Og nu kommer godteposen. Klatre skoene. Vi er lidt nogle kællinger på tur, for der er sæt med mange sko. Der var nok til at brødføde 50 sultne kvinder i den her, med alle de sko, der er formentlig. Ja. Kald. Hvor det er løgn, der er faktisk flere klatresko herinde. Ja. Det er et mirakel, hvor mange der er. Velkommen igen. Det er godt at se jer. Her har vi så køkkenet. Det er fine køkken. Hvor komfuret, det står her på min venstre hånd. Vi har desværre ikke nogen ovn eller mikro, så vi er nødt til at vi kan kun stege tingene og koge. Ved siden af står kaffemageren. Fantastisk opfindelse. Kaffe i sådan en her. Man kan jo næsten lige få under over, hvordan den virker, men den er faktisk ret simpel. Det vil jeg ikke komme ind på. Men foran os, der har vi madskuffen. Sådan lidt erstatning for et skab faktisk. Fordi det her, vi har vores proteinbar, morgenmaden, ketchupen du, great value for the money. Perfekt. Her ved siden af mig, der har vi vores andet skuffedarius, hvor vi har stik, gas til komfuret og alt det andet gode, vi skal bruge. Kopperne til kaffe, det er jo fantastisk. Lige her, der har vi vores køleskab, hvor vi har alle ølene.
Springfarligt smør. Det er faktisk ikke smør. I can't believe it's not butter. Og det spiser vi. Ret springfarligt. Citroner, mælk, kylling, andre råvarer, der skal holdes køligt. Ja. Ja, så er det sidste stop på turen. Nu er vi i styrehuset. Det er her, hvor vores ror det sidder, så vi kan komme rundt til klatrestederne. Og det gør vi tit, for vi klatrer hver dag, lige bortset fra i dag, der er hviledag. Men ellers har vi klatret non-stop. Og nu vil jeg tage svin ud på nogle nye eventyr. Og vi skal have tak for at komme og se vores sted. Det har vi sat pris på. Ja. Skal vi se om dyret vil starte. Starter som en mis hver gang. Det var hyggeligt at se jer. Ciao. Ja, skal jo siges. Vi er jo to om det her. Jeg bor der også. Ha' det godt derhjemme. Hygge jer.